clairvoyance. Ring. Du snakker med Jackie. Jeg gad faktisk godt at prøve sådan en, jeg ved ikke om man kalder det en session hos dig. Clairvoyance session. Na, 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 na. Skulle vi lige have noget drik? Et lækker glas rød saftvand. Hej alle sammen, og velkommen til 2023. Det her det er min første video i år. Very exciting. Mere saftvand. Jeg skal simpelthen til en clairvoyant i dag. Jeg synes, at det var enormt oplagt, at det skulle være min første video i 2023, fordi det er sådan lidt en, hej, jeg får spået min fremtid kind of vibe. Det er det, der skal ske i dag. 2023 bliver et ekstremt spændende år for mit vedkommende. Som nogle få bemærkede, så har jeg sådan lagt nogle små stikpiller. Hister her i nogle andre videoer. Det bliver mit rigtige rejseår. Her til marts, der skal jeg til Japan og Australien. I april, der skal jeg til Bali og Gili Islands. Og det er simpelthen sådan et højskole i udlandet ophold. Så skal jeg på Roskilde. Det føler jeg også lidt af under mine rejser, fordi det er en spændende rejse at være på Roskilde. Nærmest lige efter Roskilde, så skal jeg på Interrail. Så skal jeg selvfølgelig lige være lidt tilbage i Legoland igen, fordi det vil jeg også gerne. Derudover, så skal jeg i november og december også ud at rejse med min kæreste. Det er ikke lige noget, der er 100% planlagt, hvordan og hvorledes, men det kommer også til at ske. Så jo, mit 2023 år, det bliver noget af et oplevelsesrigt år. Jeg tror ikke som sådan, at clairvoyanten i dag kommer til på den måde at fortælle mig noget, jeg sådan kommer til at opleve på mine rejser. Det er sådan noget med, okay, er jeg på den rigtige sti? Skal jeg tage en anden vej, end den jeg går lige nu? Er jeg glad? Klokken er lige nu 20 minutter i 10 om morgenen, og jeg skal være ved clairvoyanten klokken 11. Vi skal lige have mit mindset til sådan at connecte med, hvad der skal til at ske i dag. Så derfor lægger vi lige nogle tarotkort for, hvordan dagen i dag bliver. Woo! The magic of tarot. Jeg har sat mig på gulvet for ligesom lige at blive lidt mere grounded. Jeg bruger lige min sofa som bord. Fordi at ellers ville jeg ikke kunne sidde på gulvet. Okay, så det man så gør, det er, at man blander sin kort. Hvis der ryger et kort ud, imens du blander bunken, så skal du bruge det kort. Fordi så vil det kort fortælle dig en helt specifik ting. Så ser vi her, blander. Spændende. Så det her, det bliver mit første kort. Kortet i midten er nutid, kortet her er fortid, og kortet her er fremtid. Så vi blander videre. Hov, nu glemte jeg at gøre en ting. Jeg skal tænke på mit spørgsmål, imens jeg blander kortet. Og der røg to kort ud, de to kort, jeg manglede. Og jeg vitterligt tænkte på spørgsmålet. Det bliver fortiden, det sidste kort, det bliver fremtiden. Og ser hvad det siger. Night Cups. Så slår vi op i vores lille manual, kan man faktisk godt kalde det. Det står på engelsk. Jeg er jo ikke den bedste til engelsk. Okay, jeg fatter ikke en skid. Vi bruger lige noget Google oversat her. Besidder drømmende ambitioner og har kærlige følelser over for dig. Men han er måske ikke så handlingsdrevet, som han først ser ud til. Så du kan finde på at stille spørgsmålstegn ved præcis det, han tilbyder dig. Det kan jo være, at det er clairvoyanten, jeg skal møde senere i dag, der faktisk... Han kommer med nye forslag, tilbud, men han er måske ikke så handlingsdrevet. Jeg har lidt en forventning om, at han kan fortælle mig sådan nogle konkrete ting. Det kan han måske ikke helt alligevel. Fortid. Six. Og så noget med de der mønter. Ser sådan her ud. Du giver ubetinget til dem omkring dig. Dette er en feel-good-penge fra en oprigtig kilde. Det kan jeg mærke, det fatter jeg ikke skid af. Eller hvad? Måske giver det faktisk mening alligevel. Det her med clairvoyance i dag, det er jo ikke gratis. Det er noget, jeg betaler for, at det kan lade sig gøre. Men der står faktisk, altså at de her penge, jeg har givet, det er til en oprigtig kilde. Fremtiden. The hanged man. Den hængende mand. Lyder lidt dystert. Nummeret XII, der symboliserer frelse. Den hængende mand er ikke en indikator for død. Snarere udtrykker hans... utodokse omvendte livssyn, et skift af perspektiv.
spændende. Underbevidst visdom er på arbejde her. Selvom at jeg tror på det her med klavoyance, og selvom jeg tror, at der 100% er nogle mennesker, der har nogle evner, som ikke alle mennesker har, så er det også som om, at der er en eller anden sådan form for ironi inde i mig lige nu. Det kan faktisk godt være, at det her kort er med til sådan at fortælle, at den der ironi faktisk forsvinder, og på den måde, så bliver mit syn ligesom sådan vendt på hovedet. Rigtig, rigtig godt, at vi lige lavede dagens tarot kort. Ja, super. Nu begynder det at blive spændende. Knapper vi lige op her, for ellers så bliver man det, der hedder kvalt. Så finder vi lige the address. Det tager mig vitterligt kun 13 minutter at køre ud. Det er helt vanvittigt. En lille podcast. Vi slukker og lukker kameraet. Næste gang I ser mig, så sidder jeg sammen med klavoyanten. Nej, det er første gang. Ja, okay. Så det glæder jeg mig meget til. Min fremgangsmåde, det er bare, jeg gør det, som jeg plejer at gøre. Jo. Ja, ikke? Og det er lige præcis det, ja, du skal. Ja, den der naturlighed, ikke? Ja. Men måden, jeg arbejder på, det er jo, at jeg går ind i en meditativ stilling, og så mediterer jeg på dig, hvad det er, jeg skal sige til dig. Og så stopper vi lige en gang. Min clairvoyance session, den varede i 30 minutter, og jeg synes altså, det var lidt svært at redigere den her del spændende. Så ja, derfor så kommer jeg til at være jeres lille personlige fortæller. Helt overordnet, så mediterer clairvoyanten Per simpelthen på mig, og det betyder, at han lytter til mine personlige guider, som simpelthen er tankeoverførsler fra Pers guider, hvor de altså kommunikerer sammen, hedder det faktisk. Det jeg får at vide, det er, at du skal til at lukke lidt af. Til at starte med, så kommer Per ind på, hvilke emner, som lå ude i min aura, som simpelthen er mit energisystem. Det er nemlig derude, alle mine tanker og følelser ligger. For noget miskmask. Fordi jeg har sådan følelsen af, at du er meget sensitiv. Når man får en påvirkning, så kan man godt være følsom. Og at du ligesom accepterer, at mennesker de har deres forskellige sandheder. Så på en eller anden måde har jeg følelsen af, at du skal til at gøre noget for dig selv. Det er meget vigtigt, at du er tro mod dig selv. Så det du kan, det er det, du skal gøre. Og der skal du være meget vedholdende for at vide, ikke hvad du vil. Du må helst ikke give slip. Ej, jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver helt rørt. Så giver du simpelthen slip for tingene, ikke? Jo. Det her kom ikke som noget chok. I hvert fald ikke for mig selv. Jeg græder nemt. Men jeg fik faktisk at vide, at min sårbarhed var et form for værktøj. Altså noget, jeg skulle bruge fremadrettet. Og det synes jeg var enormt spændende at få at vide. Meget sensitivt også, kan man sige, ikke? Meget, meget følsomt. Ja. Og det er en kæmpe egenskab, fordi hvis du bruger den rigtigt, hvis du taler med hjertet, så vil du fange rigtig mange mennesker, at du viser din sårbarhed. Men du har bare en fordel, fornemmer jeg, fordi du er så sensitiv og følsom. Du viser din følelse. Man kan gøre sådan her, ikke? Ja. Så kan du mærke, at man rammer dig. Ja. Så skal du være opmærksom på. Jeg får selvfølgelig nogle ting at vide, mens du taler. Så kommer der ny energi ned. Derudover fik jeg også at vide, at... For du er meget let i energien. Jeg har sådan en følelse af, at du lader sig finde løsninger på alt egentlig. Du bringer meget lys. Men du er nødt til at følge din intuition. Dine værktøjer. Det er, du skal være modig. Når så papirerne er til mig? Ja. Ja, tak for det. Ja. Det var jeg glad for. Ja. Yes. Det var godt nok intenst. Ja. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad jeg skal sige. Meget. Man bliver lidt paf på en eller anden måde. Meget overvældende, at der sidder et andet menneske sådan, og sådan føler ting omkring en. Nu vil jeg køre hjem af. Så det er mange timer senere. Jeg fik aldrig lavet en outro på den her video. Jeg sidder samme aften og redigerer videoen. Og jeg har faktisk skrevet nogle ting ned på en blog, som jeg sådan gerne vil afslutte den her video med at sige. Helt overordnet, så følte jeg jo ikke, at jeg så ud i fremtiden, som man lidt på en måde havde håbet ville ske. Clairvoyance var nok mere, i hvert fald af hvad jeg lige oplevede. Jeg ved også godt, det var meget kort, men så var det nok mere en meget intenst form for gennemgående personkarakteristik.
af mig. Og det var også mega fedt. Nok bare ikke så dramatisk på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde forestillet mig, at det var mere dramatisk, mere sådan fremtid. Men ja, det er nok også fordi, at jeg får billeder i hovedet nok mere af sådan filmscener end af virkeligheden. Men altså, der var noget i det, som var imponerende og overnaturligt, uforklarligt. Fordi der var simpelthen nogle specifikke ord, specifikke vendinger, som jeg sådan inde i mig har gået og tumlet med. Og det var simpelthen noget, han ordret kom ud med. Ordret sagde. Helt ærligt, jeg tror simpelthen, nogle af de ting, han sagde, dem vil jeg referere tilbage til, når jeg står i en eller anden form for situation, så jeg kan mærke, at det her, det var altså, det var et rigtig godt take-off på 2023.